I det sidste klip vil vi opbygget vores indlæg her med tekst og med medier fra SkoleTube og billeder. I det her klip skal vi så endelig have udgivet vores artikel. Inden vi gør det, ja, så skal vi først og fremmest have kigget på, hvad det er for en kategori eller hvilken sektion, som det her indlæg skal udgives under. Og hvis vi lige kigger på vores mindmap igen, ja, så kunne vi jo tage udgangspunkt i, at det var Line, der var ved at skrive den her artikel, der hed Mod til buksevand. Hun hører under Jesper, og han udgiver jo artikler eller står for den sektion, der hedder frikvarter. Så den skal i hvert fald udgives under frikvarter. Så hvis vi lige klikker herover til højre en gang, ja, så kan vi se, at her har vi hele listen med alle de kategorier eller sektioner i avisen, som vi har oprettet. Helt herover til højre, der kan man som journalist eller elev, altså den brugergruppe, der hedder forfatter, vælge at udgive sine artikler inden for bestemte sektioner i avisen. Og da vi nu har fundet ud af, at det er frikvarteret, der skal udgives under, så er det her, jeg sætter flueben. Artikler kan også udgives under flere forskellige sektioner samtidig, sådan at den samme artikel går igen flere forskellige steder. Det kunne for eksempel være, hvis man ønskede, at det her var en artikel, der skulle fremhæves, ja, så kunne man også sætte flueben her. Når man således har valgt sektionerne eller kategorierne til avisen, så er det tid til at vælge tags. Og tax er lidt det samme som emneord, og dem skal vi lige prøve at snakke lidt mere om. Jeg starter lige herover på vores demo -site, hvor jeg er gået ind på en bestemt artikel. Når jeg scroller ned, så kan jeg se, at den ligger under den kategori, der hedder ikke kategoriseret. Scroller jeg længere ned, ja, så kan jeg se de tags, som er blevet påhæftet den her artikel. Og tags kan man faktisk bruge som en slags undersektioner inden for selve sektionen, men samtidig også sektioner, som går på tværs af andre sektioner. Og lad mig lige prøve at forklare det herovre i vores mindmap. Lad os sige, at vi lige har en ny kategori, som hedder indland, for eksempel. Hvis vi nu oprettede en kategori eller sektion i vores avis, som hed indland, så kunne det jo godt være, at den her Indlands-sektion havde andre undergenre under sig. Det kunne for eksempel være, at vi havde noget øh, stof. Det kunne også godt være, at vi havde noget, der hed øh, Odense, det kunne være, at vi havde en sektion her under indland, der også kunne hedde kultur. Så på den måde, så kan den store brede sektion i avisen godt rumme andre mindre sektioner. Og her kan tax komme i spil. Samtidig så kunne man sige, at kultur er måske ikke kun noget, som hører til under sektionen indland. Men kunne lige så godt være kultur i en skolegård for eksempel. Så det tag kunne også ryge herned. Vi kunne måske endda også ryge herover under sport, og så sige, jamen der har vi også noget med kultur. På den måde, så kan man altså koble flere forskellige artikler med det samme tag sammen, selvom de ligger under flere forskellige sektioner. Det kunne godt være, at den artikel, man skriver til indland, måske kunne være relevant for dem, der ønsker at læse sportsektionen også, fordi de er på jagt efter det ord eller den kategori, der hedder kultur i stedet for. Så sådan kan man altså forsøge at forstå tags lad os smutte tilbage til vores indlæg her, og lad os prøve at tilføje nogle tags herover. Jeg prøver at tilføje tagget bange, og det gør jeg egentlig bare ved at skrive det her, og så trykke tilføj. Så tilføjer jeg et tag mere. Det kalder jeg drengestreger. Så. Nu har jeg altså tilføjet to forskellige tags. Efter jeg har tilføjet min tags her, og inden vi skal til at udgive den her artikel helt i det næste klip, ja, så trykker jeg lige gennem klæde herop, og så gemmer jeg den her artikel som en slags klæde. Og så kan jeg altså vende tilbage til den lige om lidt, for jeg vil lige prøve at vise dig noget i forhold til det her med tags. Hvis vi kigger herover til venstre under menuen indlæg, så findes der faktisk også en menukategori herover der hedder tags. Trykker jeg på den, ja, så kommer jeg ind i arkivet over de tags, som anvendes. Du kan se, at de ligger her, de her to tags, vi netop har tilføjet til artiklen. Så selvfølgelig kan man tilføje tags til de enkelte artikler, men man kan faktisk også som lærer eller redaktør gå herover i taxarkivet og prædefinere nogle enkelte tags. Det kunne eksempel være tagget pifnis. Det tilføjer jeg. Jeg kunne tilføje et tag mere. Måske et, der hedder booster. Sådan. Og så har jeg altså fået tilføjet flere forskellige tags herover. Hvis vi nu går tilbage til det indlæg, jeg lige har gemt, ved at trykke på alle indlæg her. Kør ned og redigere den her klade. Du kan se, den ligger som klade her under alle indlæg. Sådan. Og så smutter den ned, og vi skriver flere tags til hernede. Du kan se, vi har allerede bange, og vi har drengestregning. Men slet igen ved at trykke på krydset her. Men nu vil jeg prøve at tilføje det her tag, der hedder pigefnis". Så jeg starter med at skrive pige her. Og så foreslår den selv et tag, der hedder pigefnis. På den måde, så kan man altså sørge for, for det første, at de her tags stemmer overens i forhold til, om de starter eller slutter med stort begyndelsesbogstav. Eller hvis man nu havde valgt et tag, der hed modig, ja, så er man fri for, at de forskellige elever skriver modig, modigere og modigst og osv., når de nu egentlig mener det samme. På den måde kan man altså holde styr på de her forskellige tags ved at lave sådan et tagsarkiv, der kan vælges imellem. Jeg trykker her for at vælge pifnis -nice og trykker så tilføj. Jeg kan prøve igen med booster. Så kunne jeg prøve at skrive booster med småt her. Og så foreslår den selv booster med stort står her, for det er et tag, der allerede findes, så det trykker jeg på og trykker tilføj. Så nu har altså tilføjet fire forskellige tags, og sådan kan du altså håndtere de her underkategorier eller de her tags, som eleverne arbejder med. I det næste klip, der skal vi kigge på den sektion i forhold til udgivelse af artikler, som ligger heroppe.